system creates a sealed air bubble for the pilots that allows them to see both their instruments and the view ahead if the cockpit ever fills with smoke. Kender man til mere malig hud? Altså, det er bare Aldo, når han putter. Han får massage i hovedbunden og under tæerne. Og sådan en puttegris har han været lige fra han var helt lille. Det skulle lige til at sige, at desværre ikke vokser fra ham, for det politiviser var meget sødt. Men han er en stor skødhund.